Vi skal se på et hus op på Romerdammen, der er til salg. Der ligger tre fiskerhuse på rad og række med den mest fantastiske udsigt ud over fjorden. Et af dem er til salg. Sillerslev ligger jo ned til Limfjorden, og der er strand på begge sider af havnen. Og det at gå herude i naturen langs vandet, det er simpelthen medicin for ens sjæl. Man kan finde mange sjove sten her langs stranden. Fine sten, og hvis man er rigtig heldig, så kan man finde et søpindsvin. Det betyder lykke. Så det tager jeg med i lommen. Her er virkelig skønt. Og det sjove er med de her skrænter, at nogle gange, når det blæser, så er der fuldstændig læ og lunt her indenunder, når man går. Meget mærkelig kontrast i forhold til, hvis man går op på landevejen. Altså, der er jo noget sjæl og noget stemning i, at der bliver fisket her fra fjorden. Hvad det lige er, de der net er, rejer eller ål, det skal jeg ikke sige, men ja, det er hyggeligt. Der er noget liv. Så går der en sti op til Romerdammen her. Det er så huset her, der er til salg. Og ja, huset med den mest fantastiske udsigt. Man bydes velkommen af en nyanlagt indkørsel i sammenhæng med den sydvendte terrasse. Indkørselen strækker sig videre gennem haven og ud på modsatte side til ejendommens anden indkørsel. Romerdammen 9 er virkelig en unik ejendom. Den består af tre bygninger. Man kan kalde det en moderne fortolkning af trælænget. Der er det oprindelige beboelseshus, fiskerhuset, som er renoveret fra top til bund. Et nybygget beboelsesanneks med en stor veranda foran. Så er der et nybygget udhus, disponibelt rum i beboelsesstandard, og et drivhus-orangeri, kald det hvad man vil. Og det hele er bundet sammen af en overdækket pergola. Jeg sidder herude i det nybyggede beboelsesanneks. Det er et helt fantastisk højluftet rum med masser af lys og god akustik. Og huset er bygget af træ. Udvendigt er det primært beklædt med naturskifer. Altså hele ideen med det her rum, det er jo, at det skulle bruges til mange ting. Hjemmebiograf, der er fiber i Sillerslev, så man kan streame hvad som helst. Film, koncerter, der er et fantastisk lydanlæg herude. Og som sagt en rigtig god akustik. Der er to store fløjdøre, der kan slås 180 grader op, så man ligesom forbinder rummet her med den store overdækkede veranda. Og i den forbindelse er det jo super rart, at der er et tekøkken herude. Det er også super rart, hvis man sidder og griller ude på terrassen. Har jo plads til den store familie, julefest, sommerfest, overnattende gæster. Det her rum, det er lavet, så det kan bruges til rigtig mange ting. Det er simpelthen, jeg er vild med det rum her. Det er jeg bare. Samtidig med den her bygning blev lavet, så blev der bygget det udhus, der ligger i vinkel imod. Og det er også lavet samme gode materialer i det isolerede, opvarmet, i boligstandard og med et ekstra toilet og bad. Jeg sidder på første salen i beboelseshuset i det, jeg kalder en panoramastue. Udover den her stue er der et hyggeligt kammer. Og udsigten her, det er jo simpelthen det store clou. Og når vejret om aftenen, når solen står ind på Sallingsiden, så kan man se Spøttrup Borg derovre. Og ellers er der jo udsigt ned til havnen. Ejendommen ligger helt fantastisk. Jeg vil nok kalde det en 5 plusser, hvis man taler om beliggenhedsskalaen fra 1 til 5. Trappen fører ned til stuen, og det er et bevidst valg, at
Man binder de to opholdsrum sammen. Hvis man har tid, så kan man stoppe op på trappen, kigge ud, nyde udsigten. Husets entré, den er fra nordsiden, bagsiden, ind. Der er en hoveddør, og fra entréen kommer man videre ind i køkkenet. Et dejligt, lyst køkken med vinduer, lysindfald fra to sider. Der er varme i gulvet, og det er praktisk, der er hvad man skal bruge. Derudover er der en lille mellemgang med en vaskemaskine og et tilpas badeværelse. Så er der selvfølgelig en stue, sydvendt stue, dobbelt terrassedør ud til, ja, selvfølgelig til terrassen, og et værelse, der også har vindue mod syd. Og når man er heroppe, så er det jo oplagt at gå en tur ned på havnen. Se på livet og se på fiskerne, se på stranden, se hvad der sker. Har du fanget noget? Jeg har fanget 5 hummer. Ja. Og så en ål. Og en ål? Okay. Den her var nok en 500. Nå. Men det den har lige nej, det er mor, som den skal. Jeg befinder mig på øen Mors. Og Mors er beriget med en helt fantastisk natur. Og noget af det, der er så skønt, det er, at man kan komme ned til kysten. Du kan gå langs kysten, stranderne, fjorden. Og det er bare så skønt, det er hyggeligt, det er smukt, det er foranderligt. Helt den der måde, hvor lyset og vejret og årstiderne får det her view til at skifte. Det gør noget for en. Det er aldrig kedeligt at kigge på. Det er naturen live på første parket. Som regel er man her helt for sig selv. Det er ikke et sted, der er overrendt af turister, selvom det har et dejligt potentiale. Man finder roen, man finder freden. Ja, det er lidt svært at forklare. Man skal være her for at mærke det. Og den her bølgelyd, det er jo også bare sådan en, der er rigtig beroligende.